Den her video starter på toppen af bakken her ved Nürnbergringen. Hvis I ser den her video, så ved I, at jeg har overlevet min tur. Yes, sir. I'm feeling it. I'm f***ing feeling this shit. Men når jeg var hernede, tænker jeg på, at det er måske en god idé at prøve nogle andre biler end mit eget lort. Og derfor er jeg taget op til Frank ved EVN Ring Rental, som har insisteret på, at jeg skulle prøve hans nye bil, nemlig en M2 Competition. Og det tænkte jeg lige over i første sekund, og sagde jeg ja. Don't fuck it up! Bilen er ved at blive preppet til mig nu, og det man lige skal forstå er, at det her ikke er en normal M2 Competition, fordi så havde det ikke været så interessant. Den her er bygget op til tracken, ligesom de fleste biler er. Så den er lidt mere hård, lidt mere kontant, der er nogle ekstra mods på, som gør, at det er en ægte ringtool, altså et ringværktøj til at gøre ting. Jeg ved ikke så meget om bilen. Så er det lige stille og roligt ud her. Yippie-ki-yay, motherfucker! Later. Ikke hegn lortet, mand. Traction control ved 200 km i timen. That's stupid. Og we are back at Frankies EVN Ring Rental Shop. Du har fået nye biler siden sidst? Ja, sir. Mange? Der er mange, der mangler, to, og nogle er nye. Tror jeg. To. Kan det passe? Det er to? Ja. Man kan leje transporteren der. Kan man det? Det kunne man sige godt, ikke? Den har været rundt. Ja, det kunne jeg forestille mig. Ja. Men prøv at, det her, det er jo dit nye pride, synes jeg jo. Altså, M2 Competition. Det synes jeg også. Helt klart. Talk me through it. Det er en spændende bil. Altså, motoren er standard. Ja. Motoren er standard. Og det er fordi, jeg godt kan lide, at tingene skal være standard dernede, hvis man begynder at pille for meget med det, så er der nogen, der kalder det disco racing og så videre, og så holder det ikke lige så godt. Det er faktisk, BMW's køling er jo genial, sådan som den bare er lavet fra start. Men Nankang-dæk og Pro-trækhjul, det kører vi med på det meste, og så har vi faktisk et standard bremsesetup på den her. Men undervognen, det er en KV Competition. Ja. Så den er lavet til, det er en ringtool, ikke? Jo, det er det. Ja, det er det. Vi har bagpå har vi dræksler, differentiale. Okay. Det er mekanisk, og det virker rigtig, rigtig godt. Og så har man lavet et liftkit, sådan så at man kan få den endnu tættere på chassiset, og bilen den kan komme lavere ned. Jeg ved godt, det ser poppet ud, og det ligner noget, der kommer fra Biltema, det her, men det har rent faktisk en effekt i højhastighedssvingene. Kommer det fra Biltema? Nej. Det sjove er, at jeg er jo så selv kommet i en M3 Competition, og når jeg har set den video af den her, så er det fordi, jeg allerede har kørt en tur i den. M Competition er jo sådan lidt mere hardcore track-fokuseret version af den normale M2 og M3'er, men de er aldrig nogensinde hårde nok, så det her det er jo faktisk sådan, en bil skal være, hvis man skal have den på ringen. Fordi selv competitioner er jo faktisk for bløde. Ja. Alle standardbiler er for bløde til nye ring. De er ikke rigtig racervogn, før de får sådan et setup her. Og endnu mere skørt, så er det jo faktisk, at de her er bløde i forhold til, hvis man går på en GP-bane. Ja, men, der skal de være endnu hårdere. Ja, det er det. Så herude, fordi der er så bumpet og så videre. Ja. Men jeg glæder mig skide meget til her at prøve den. Den kører med samme... det er jo samme motor, som sidder i min. Altså min har så 450 heste standard, fordi det er competition. Det er 400 et eller andet. Hvad sagde du? 10, tror jeg. Jeg ved det ikke. 410. Nej, det er også lige meget. Det er jo bare din bil. Det er jo lige meget, om du ved det. Og så har vi skålsæder. Det er meget imponerende. Recaro skålsæder. Skålsæder, HC'ler. 7-trins dobbeltkobling. De fås jo også på manuel kast, dem her. Ja. Det er godt for os at have hvad hedder de, automatgear, ikke? Og flappy. For det er så folk, de misshifter ikke på så. Men jeg prøvede at køre i din Ibiza, den her skulle der manuel kasse, hvilket var så fedt. Det var fucking fedt. Og jeg tror måske i virkeligheden, at jeg kommer til at have det sjovere i den anden, fordi... Ja, det er lettere at tage den til grænsen. Ja, det var bare sådan, man var aldrig nogensinde bange for at overkøre den. Det kan man nok ikke rigtigt. Det kan man nok mere her, tænker jeg. Ja, det er voldsomt, det her. Ja. Altså, jeg synes også, jeg kan også godt blive skræmt af sådan en bil her. Ja, altså, kan du det. Det skal du ikke sige sådan noget. Den er sgu allerede åbnet igen. Shit, man. Nice. Den her gang er det i en M2'er. Jeg gider ikke have harness på her af en eller anden mærkelig grund. Jeg har bare taget den almindelige sikkerhedssæt på, for jeg synes harness det er noget mærkeligt. M2 Competition på Nürnbergring, lidt mere hardcore.
Sådan der. Perfekt. Det her er en ægte ringtool. Det er meget spændende at se, hvordan den fungerer, den her. Han sagde, at jeg skulle slukke alle mulige systemer på den og bare køre. Tænker jeg lige, at det gør jeg ikke. Starter lige stille og roligt ud her. Og jet skal låse. Hvorfor sidder man lavt i de her sæder? Okay. Okay, anden bil. Min bil er ud over det hele. M3 Competition F80, men lige har kørt, de er ud over det hele. Og i den taske skulle jeg være slået ned. Lidt levende. Fantastisk. Det her er, hvad et godt setup kan gøre. Jeg vil bare lige sige det. Et godt setup på bilen. Standardproducerede biler er ikke terrænen. Det her er bygget terrænen. Hæft, hvor kører den godt. Jeg kommer ikke til at sige så meget lige nu, fordi jeg nu prøver lige at lade være med at køre galt. Så okay. Ej, du kan bare placere den her bil her over det hele. Fuck, hvor er det nice. Undskyld, jeg siger for. Det her er nye ombrugringer. This is the shit. Hjulspind i 5. gear. Take it easy, take it easy, m***. Oh, shit. Ej, test bil der. Whoop! Whoop! Yippee-ki-yay, m***. Yippee-ki-yay, motherfucker, man. Alfa Romeo, move your shit. Ej, hvor er det. It's very nice. Også federe uden trafik. Don't fuck it up. Don't fuck it up. Don't fuck it up. Nej, hvor er det genialt det her. No way. No. Det er sådan en bil, der kunne køres. Det er sådan en bil, der køres. Jeg kører fuld automat. Ikke alt det pis der. That's right. You better fucking signal. I'm coming through. Ej, hvor kører den godt. Oj. Getting a little hot. Du har simpelthen så meget tiltro, og bilen kan. Du stoler på bilen 100%. Fuck, hvor er det nice det her. Yes, sir. I'm feeling it. I'm feeling this shit. Thank you.
oliespild kan være på vej. Ej, for fanden, hvor kører den godt. Ikke hegn den. Ikke hegn den. Ikke hegn lortet, mand. Traction control ved 200 km/t. That's stupid. Ikke hegn den. Ikke hegn den. Racerkører. Kæmper det fedt, det her. Yeah, this is what it's all about. Man kunne presse den her bil her 20% mere. Seriøst. 20% mere. Sagtens. Glas der. Åh, det er glat der. Ja, jeg kører ikke manuelt, for fanden, okay? Jeg har fattet det. Jeg burde det nok. Min kone ringer også lige nu. Min f***ing kone ringer nu. Ikke ramme de der curbs der, de er lidt slippery. Joachim, don't f***ing overdo it. You're driving too fast, bitch. Igen. Og kameraet, mand. Sorry, kameraet gik galt noget. Tak. Ej, okay, men det er fedt det her. Yes, det er fedt. Kameraet er ikke sidde ordentligt fast. Åh, oh, det er fedt. Yes, det er fedt. Er der fri bane? Hvor er det så? Jeg sidder oven på min egen mikrofon. Jump it! Jep, så er der en Porsche lige rullet på mig. Sorry, jeg må ikke sige. Lad mig komme forbi, han er hurtigt mig, som så vanligt. Yes. Jeg prøver. Og det er her, man normalt kører galt. Woo! Don't fuck it up, don't fuck it up, don't fuck it up, don't fuck it up! That's a f- Oh, hvor kunne jeg gøre det her meget, mand? Hvor kunne jeg gøre det her meget? Hvor kunne jeg gøre det her meget her? Yes, sir. Det var sgu den bedste bil, jeg har kørt den her. Tæt på i hvert fald. Fuck mig, hvor er det nice, det her. Det er en af de bedste køreoplevelser, jeg nogensinde har haft i mit liv. Frankie, man. This car fucking rules. This car, jeg var forblikket. This car fucking rules.
Holy guacamole, mand. Fucking speedlish, mand. Holy f***ing guacamole, mand. Hvor er det cool, det her bil her. No way, der er mange damer, der kigger på mig lige nu. Altså det her, det er jo bare seriøst det bedste, jeg nogensinde har prøvet, fordi den her bil her, jeg har mange hestekræfter, men du føler dig så tryg i den. Du kan være på den. Altså jeg troede kun, man kunne være på en 140cc Ibiza. Du kan være på den her bil her. Selvfølgelig bider den lidt hårdere, når du kører ind i et autoværn med 300 km/t frem for 100. Men du stoler på den 100%. Den bremser helt fantastisk. Den læner sig ikke. Den kører bare. Den kører bare. BMW, you did it again, you son of a bitch. Lad på Frank. Franks mods. Ej, hvor er det sindssygt, det er. Det kan jeg godt lide. Det er, altså, hvis jeg boede hernede her, så havde jeg haft sådan en her som ringtone. 100%. Det her er the shit. Det er det fede. Det er, jeg har lige kørt. Det er det fedeste, jeg måske har kørt i. Ja, det lyder som om, du vil springe i luften. Det er så fedt, det her. No way, hvor er det cool. Tak fordi I så med. For hver eneste gang, jeg kommer her, så bliver jeg mere og mere forelsket i stedet. Og bliver mere og mere forelsket i biler. For hver eneste gang, tænk at blive ved med at være lidelig over for biler. Hele tiden. Hver dag. Og det bliver meget værre og bliver meget værre. Behandlingskrævende, mand. I har stadig, ja. Vi har vores dejlige bits her, som er simpelthen, så ja, de fungerer bare altid. Ja, fordi folk vil jo gerne lige spørge, fordi det du gør er, det er, at du sørger for, at folk kan komme ned og leje en bil her og køre, ikke? Jo. Prisen på den her for to omgang, M2 kom 560. Til, ja, 560 euro. Men vi kræver første omgang af med instruktør. Yes, hvilket er en rigtig god idé. Ja. Langt billigere. 260. 260 for to omgange. Ja. Er det en instruktør også? Nej, okay. Man kan vælge det. Altså jeg vil klart anbefale alle, lidt ligesom når man skal på skiferie første gang. Okay. Få en instruktør med ud, for man kan afhjælpe mange af de der skøre ting, som man kan finde på at lave derude. Så det synes jeg... Jamen, jeg er helt enig. Så har du den her, den prøvede jeg på pis våd bane. Det var rigtig ubehageligt. Den lød fedt. Jamen det er jo en 92 M3 V8'er, og ja, det er så cool, det der. Fuldstændig vanvittigt ombygget. Ja. Den har mange flere mods, end, end M2'eren har faktisk. Ja. Så det er noget af et bæst. Hvorfor er det egentlig, at jeg ser flere af sådan E36'er og ringtools, end jeg ser det her? Er E36 ringtool bare sådan en udødelig Nürburgring bil? Ja, det tror jeg. Det er sindssygt, mand. De er alle steder. Ja, folk er glade for dem. Og altså, man skal jo kunne lide det. Jeg kan godt lide det. Jeg tror også, det er noget, du kan komme ind af en bil ret billigt. Ja. Og så kan du bruge år på at bygge den. Du kan lægge mods til hele tiden, hele tiden. Ja. Og du kan mærke, hvordan bilen forandrer sig. Ja. Og alle kan følge med i det niveau. Ikke? Jeg tror 100%, at der kører nogle E36'er rundt dernede, som ligner noget lort, men som er dyrere end en ny 992 GT3. Det kan du være sikker på. Ja, ja. Som er fuldstændig, fordi folk har brugt 30 år på at spare op til den bil. Ikke? Helt vanvittigt. Helt vanvittigt. Gamle generation af M2'eren. Yes, og også meget, meget, meget. Altså, skal man ud og købe et ringtool, og man vil gerne ofre lidt penge, men ikke alt for meget. Ja. Man vil ikke op og købe en Porsche, for eksempel. Ja. Så det her virkelig en motor, der ikke er blevet pillet ved. Nej. En undervogn og nogle gode bremseskiver. Ja. Jeg har kørt i de her trophies. Fuck, det er så fedt. Forhjulstræk, ikke? Det får man bare ikke på biler mere. Det laver de bare ikke rigtig mere. Det er bare fedt. Det fungerer, og også, ja, det er vel et mekanisk differentiale af den her. Jo, og så er det med baghjulstyring. Altså, man kommer rundt. Jamen, den er skidegod. Jeg synes, den er flot. Den som vinterbil. Har du? Ja, da jeg tog den hjem, så tænkte jeg, så kører jeg ind og vender mig lidt til den her over vinter. Okay. Vi skal lige til det med småt. Hvad hedder det nu? Hvad gør danskerne, hvis de kører galt i din bil? Det er det, alle spørger om. Vi skal godt få sagt det nu. Ja, men det er dyrt at køre galt dernede. Ja, det er det. Det er der ingen tvivl om. Altså, man kommer ikke udenom det. Nej. Med mindre, at man selvfølgelig sørger for, at der er nogen, der kører ind i en. Ja. Det er den eneste måde, man kommer ud. Men hjælper det overhovedet? Ja, det gør det, fordi det er jo hvad hedder, trafikreglerne, der gælder derude. Så hvis der kører ind i... Deres forsikringsselskab, der... Men deres ryg, der er forsikringsdækket noget? Ja, men forsikringsselskaberne er forpligtet til at betale, men så vil de komme efter ejeren. Ah, okay, på den måde, det er. Ja, så man må ikke køre en bil uden ansvarsforsikring. Nej, det er klart. Ja. Så man skal sørge for at blive kørt ind i nogen? Ja. Okay. Det er faktisk en rigtig god huskeregel. Så hvis du er på vej i hegnet, ikke? Ja, så sørg lige for at dreje ind i en, eller sørg for at gøre et eller andet, som er erratic, for at undgå det. Det er sgu da meget godt trick. Ja. Hvad vil du give af råd til folk, der ikke har kørt hernede, som skal køre første gang? For du sagde til mig med det samme, folk
overbremser, gør nogle mærkelige ting. Hvad kan du gøre? Der er mange forskellige ting. Du kører 5.000 omgange hernede. For det første, når man kommer herned første gang, så skal man tænke på, at man ikke har været her før. Så man skal ikke ud og forsøge at sætte nogen omgangstider. Man kan ikke vinde noget. Der er jo ikke nogen Formel 1 talentspejder alene, som render rundt her og kigger på, hvor dygtig man er. Vi har et saying hernede, og det er, der er én ting, man med sikkerhed kan blive her, og det er til grin. Prøv lige at se den cutter der, mand. Prøv at høre den. ...400 diesel, mand, med et hi-fi-anlæg.